Selvfølgelig er den helt grundlæggende forskel, at kristendommen bygger på Kristus, og islam er udsprunget af Mohammed. Det er jo selvfølgelig to forskellige personer. Og hvis man tager de to personer og ser på dem hver for sig, så kan de ikke blive mere forskellige. Og det er jo selvfølgelig deres personligheder og deres tid på jorden, der har skabt grundnormerne og grundtanken i hver religion. Jesus er den her mand, der kommer til jorden og udelukkende forkynder fred, eftergivenhed, tilgivelse, og som i sidste ende, ifølge evangeliet, ofrer sig selv for menneskenes skyld. Han påtager sig al den lidelse, som vi så kan slippe for at skulle leve med, kan man sige, eller i hvert fald har fået hans lindring af. Mohammed er en mand, der kommer til jorden som krigsherre og som erobrer, og som bestemt ikke forkynder udelukkende fred, og som gør det, som en krigsherre normalt ville gøre, nemlig erobrer land og tilrender sig magt og bliver gift og kommer til at leve et normalt liv. Så de to mentaliteter er simpelthen så forskellige, som noget kan blive. Og det andet, der selvfølgelig adskiller islam og kristendom fuldstændig fra hinanden, det er, at Koranen efter sigende, ifølge de troende muslimer, er Guds egne ord. Det er simpelthen Gud, der har formuleret Koranen. Mens vi jo i kristendommen aldrig har været i tvivl om, at det er mennesker, der har skrevet Bibelen. Så hele skriftsynet er simpelthen så grundlæggende forskelligt fra hinanden. Og derfor så betyder det har også betydet, at islam er en religion, der har fantastisk svært ved at reformere sig selv og træde ind i den moderne verden, fordi man kan ikke ændre Guds ord. Det er derfor, de er så fantastisk nænsomme med deres skrift, fordi det er Guds egen ord. Og det er jo en krænkelse af Gud at gå ind og sige, det forstår vi lige på en anden måde, det formulerer vi lige om. Hvorimod Bibelens tekster og det nye testamente har helt fra starten været fuldstændig integreret i en fortolkningsproces og en forandringsproces, som gør, at vi hele tiden kan anskue det i forhold til tiden, vi lever i. På den måde er den ene religion i bevægelse, hvorimod den anden religion er stationær. Men det lyder ikke til, at kristendommen er i bevægelse, når man ikke har mulighed for at kan lave sin egen version af den og sige, jeg tager det bedste fra de forskellige religioner, som vi snakkede om før. Den er i bevægelse i den forstand, at skriften er åben for fortolkning. Og så er den i bevægelse i den forstand, at Jesus er et fuldstændig apolitisk væsen. Mohammed er politiker og krigsmand. Jesus er fuldstændig apolitisk og taler udelukkende om forholdet til den enkelte, og om barmhjertighed og tilgivelse, selvfølgelig også om loven, du skal elske din næste som dig selv. Det er de to ting, han sådan ligesom hele tiden har stillet over for hinanden. Så på den måde er den jo meget bedre en mulighed for at være i bevægelse i forhold til islam, fordi at den ikke hænger på et politisk system, hænger ikke på et juridisk system. Den er slet ikke koblet sammen med samfundstænkning eller samfundsorden. Derfor kan man Jesu budskab, kan du altid sådan set bare tage og sætte ind i enhver tænkelig tid, fordi budskabet er kun til dig. Og i forhold til, hvordan du lever dit liv, i forhold til, hvordan du behandler andre mennesker. Det er tidløst, fuldstændig tidløst. Derfor er det også muligt at tage med sig. Når du siger, at den ikke er så meget bevægelse, at man kan pille for andre religioner og lave sin egen, så vil jeg sige, nej, så meget bevægelse er den ikke. Den er ikke så meget bevægelse, at du kan kassere det hele og starte forfra. Det er rigtigt. Men den er væsentligt mere i bevægelse end islam, fordi den for det første har den forskel, at den grunder i Jesu natur og ikke i Mohammeds natur. Og så fordi at vi slet ikke i kristendommen har hele lovtænkningen og hele påbudstænkningen, der er fantastisk svært både for jøder og muslimer at integrere i en moderne verden, hvor det er meget, meget svært at fastholde gamle idéer om, hvad der er rent og urent, og hvad der er forbudt på en fridag, og hvad der ikke er forbudt og alt det her, fordi at det slet ikke giver nogen mening i vores verden i dag. Og hele den lovtænkning, hele den der detaljerede kortlægning af, hvordan et menneske skal leve sin hverdag, hvad man ikke må spise, hvad man ikke må gå klædt i, hvad man ikke må drikke, den findes overhovedet ikke i kristendommen. Så hele tanken om alle de her påbud, som skal tilpasses, den er kristendommen også fri for. Derfor er den langt mere bevægelig og tilpasningsdygtig, end islam er. De ting, jeg har siddet og skitseret nu, som er forskellen på kristendom og islam, det er ikke noget, jeg har siddet og opfundet, eller som kun ser sådan ud i min verden. Det er jo kendsgerninger, som man kan gå ned i teksten og i historien og påvise, at de forskelle er der på de to religioner. Hvilket også masser af muslimer selv vil sige, at sådan er det. Der er jo også mange, eller en del muslimer i hvert fald, som jo snakker om, at islam er nødt til at indgå en eller anden form for modernisering eller reformbevægelse for at kunne komme videre.
at kunne leve i alle de vestlige lande, hvor muslimerne efterhånden lever. Så det er jo ikke fordi, at det er indlysende sandt, at der er de forskelle. Hvordan man tolker forskellene, det er selvfølgelig meget bestemt af, hvad man selv tror på, og hvilken kultur man selv lever i. Det er du fuldstændig ret i. Og der er heller ingen tvivl om, at hvis islam og kristendom skal kunne tale sammen med, så skulle vi jo gerne kunne, eller i hvert fald kunne leve i fred i side om side, så er vi jo nødt til for det første at anerkende, at der er det, at vi er forskellige, og det vil vi altid være, men man er også nødt til, som i forhold til den tro, man selv har, at lade være med altid at presse sine egne sandheder ned over den anden religion, fordi hvis man bliver ved med at gøre det, det er ørkesløst, fordi at når det handler om religion og om tro på Gud, så er man i mange tilfælde så utilbøjelig til at give køb på noget, fordi det er så personligt, og man også er at man er så indesluttet i det med hele sit væsen, at man ens første reaktion ofte vil være alt hvad du siger er forkert. Og hvis det er udgangspunktet for samtale, alt hvad du siger er forkert, så er det klart, så kommer man ingen steder. Men det er en fantastisk svær balance, fordi en ting er, at sådan kan det ikke nytte noget at sidde og sige. Noget andet er, at man kan heller ikke oprette den her berømte dialog, som vi hele tiden snakker om, i den ånd, at vi skal blive enige, eller vi skal finde hinanden 100%. For hvis man gør det, så er man over i den, som vi har været inde på før, at så plukker man lidt hist og pist for at finde et resultat, som alle kan leve med. Og det er altså udvandring af, hvad det er, man tror på. Så man skal også være fantastisk bevidst om, og det er det, som jeg synes, som diskussionen har virkelig handlet om i de her år, hvor vi har haft islam tæt inde på livet, det er jo at finde balance mellem at stå fast på det, man selv tror på, ikke at give køb på det, man tror på i kristendommen, men samtidig selvfølgelig også have en eller anden form for åbning over for, ikke at de andre kan have ret, for det kan de altså ikke. Det er tro mod tro, man kan ikke have ret begge to. Men at den anden er fuldt ud berettiget til og skal have fred til at tro på det, han tror på. Så tolerancen kan ikke gå længere end til det punkt, hvor man siger, du må have lov at leve, som du gør. Det er tolerancen. Hvis man tror, at tolerance skal betyde, at man skal give køb på noget af det, man selv har, så er det altså en stor fejltagelse. Og det, der sker i religionsmødet i det her, den her del af verden, tror jeg også er, at fordi den hurtigt bliver til sådan en slags dogmatisk slåskamp, hvor man kan virkelig gå ind i kernen af det, man tror på, og sige, det kan jeg ikke acceptere hos dig, og det kan du ikke acceptere hos mig, så er der en masse mennesker, der vil sige, hvad skal det til for? Kan vi ikke bare alle sammen leve i fred sammen, og så sige, jeg tror på cirka det og det, og så er den ikke længere. Og det behøver ikke skændes ret meget om. Og det er en bekvem og en overfladisk, og synes jeg også en uansvarlig tilgang til det, fordi at det har jo vist sig, at når folk tror på deres Gud, så kan det have enorme konsekvenser i forhold til, hvordan man opfører sig, og hvilken villighed man har til at tilpasse det et samfund, man lever i. Men det kan ikke nytte noget, man bare selv siger, jeg tror sådan set ikke særlig inderligt på noget, jeg vil egentlig bare leve i fred, mens at samfundet muligvis er på vej til at stå i brand omkring en, så er man så nødt til at tage en stilling. Så den løsning med at bare sige, lad os have en fredelig religion alle sammen, det er en klassisk dansk, lidt kujonagtig tilgang til det religiøse, hvor man vil bare nedtone det så meget, at der er ingen, der bliver sure på nogen. Men det, vi har oplevet med islam, og som man også kan opleve med kristne mennesker naturligvis, det er, at den tilgang holder ikke, fordi der er altså bare nogen, der tror så meget, at det har konsekvenser for os alle sammen. Så man har ikke lov til bare at melde sig ud og sige, jeg vil bare leve i fred. Hvis alle siger det, så vil de mennesker, der ikke bare kan leve i fred, så vil de komme til at dominere alt for meget. Så det er på papiret er en pæn løsning, men i virkeligheden er det en kujonagtig løsning, for man er nødt til at tage stilling. Kan du se nogen som helst fordele ved islam? Jeg hørte dig på et tidspunkt sige følgende, og nu citerer jeg, at kristendom og islam er så vidt forskellige, at man vil næppe kan nære nogen ægte forståelse for modpartens udgangspunkt. Mm. Kan du slet ikke se nogen som helst idé i islam? Jo, altså man kan se en idé i islam på den måde, at det er som, at det er en religion, der gør, at mennesker lever et forhold til Gud. Og på den måde til én Gud, til deres Gud. På den måde er der selvfølgelig, kan jeg bestemt godt se noget positivt i det. Fordi man kan, og det er jo også det, vi tit snakker om her i samfundet. Nogle kristne og muslimer forstår i virkeligheden hinanden bedre, end kristne og ateister gør. Ikke? Fordi at vi har jo det til fælles, at vi tror på Gud.
Så på den måde, så er det jo en meget barsk formulering, du citerede mig for det her, fordi jeg kan godt nære den forståelse for islam naturligvis, at de ligesom jeg, eller en muslim ligesom jeg, sætter sig selv i forhold til noget, der er større, og som vedkommende opfatter som almagten bag alt liv, også efter jorden, efter livet her på jorden. Så på den måde er der selvfølgelig et berøringspunkt. Det er helt indlysende. Og det er også derfor, man kan sige, det vi kan, muslimer og kristne sammen, det er, at det kan vi blive enige om. Vi er mennesker, der er her på jorden, fordi Gud vil have det. Og vi lever i en eller anden, alt afhængig af, hvordan man opfatter det, i et personligt forhold til den Gud, man tror på. Og det er, der er vi alligevel et godt stykke af vejen, kan man sige, fordi det er jo en helt anden tilgang til livet, end at tale med en hardcore ateist, der afskriver alt guddommeligt. Så på den måde har vi selvfølgelig mere til fælles med muslimer, end jeg har med en ateist. Men ret meget længere kan man heller ikke komme, for når det så er overstået, at vi bliver enige om, at udgangspunktet er, at der er en Gud, så vil alle problemerne opstå, eller alle forskellighederne vil jo komme frem, fordi vi så begynder at diskutere, jamen, hvem er den Gud, hvad forventer han af dig, hvad skal du gøre for at være en lydig troende og alt det her. Så kommer alle forskellighederne ind. Men det er klart, at udgangspunktet er, at vi tror på, at der er noget, der er over mennesket. Og det er jo, det har vi til fælles.